Det er alt sammen til den her video. I dag, ja, jeg tænker nok, Spider-Man, det er ikke mig. Vi har ikke fået købt noget nyt lort til at hænge op her, så det er jo rip. Jeg skal sidde med Spider-Man derovre, ikke? Så ja, det er ikke jo det. I dag skal vi lave en fidget spinner 2. Fidget spinner 2, man! Som jeg nok ved, så er det de fidget spinners, jeg har købt. Det ser fucking fedt ud. Der er en grøn kuglelej, en gul kuglelej, en blå kuglelej. Og jeg fik den faktisk i går. Den her købte jeg selv. Og det samme med den her. Der er der bare en gul kuglelej, en rød kuglelej og en blå kuglelej. Her der er den lysegrønne, limegrønne ting byttet ud med den røde. Så det giver jo næsten de samme farver, så. Og som sagt, altid min bedste trickshot. Den her, den larmer ikke. Det gør altså, de gør de her to. Den her larmer, og den her larmer. Yes. Men fidget spinner, det er jo faktisk et stressmoment. Ja, det kan man ikke sige. Et stressmoment. Legetøj til børn, der har stress, ADHD og sådan noget, ikke? Så nu er det blevet et hit, og jeg hopper med på hende. For at være pigen, der bliver skudt afsted. Det er min længe. Så jep. Og hvis nogle af jer fra 4B i min gamle klasse på Brøndby Østerskole sidder og ser med, så hils dem mange gange for mig, for jeg savner jer. Det ved I godt, det ved I godt. Men min nye klasse, den er luksus, der er kantine. Jeg rækker ikke fuck der. Nå, men som I kan se her. Fidget spinneren, den er god at spinde med. Den giver gode farverige stråler. Men min bedste nok, den her, det er også den første, jeg har fået. Trickshotter. Ja. Yeah. Og den anden, jeg fik, det var faktisk den her. Jeg fik den på samme dag med den sorte. Jeg fik den her først. Jeg så den, så ja. Yeah. Købte den fra min lille søster. Ja. Og så gav hun mig så penge. Og så fik jeg 800 af min farmor. Så gik de så over og købte den sorte. Fint. Ja, vi har haft en rotte inde i mit hus. Men man kan mixe dem her. Det er sejt, det her. Så ja. Undskyld, der er lidt støj. Jeg har en nabo derovre, som også går i min parallelklasse. Der er kun A og B derovre, så ja. Det er A. Der går det over, for jeg kan selvfølgelig B. Ja, der er ikke andet at sige her, men altså. Fidget spinner, det er jo rigtig god legetøj. Det er jo rigtig godt. Hvis man lige sidder i timerne, lige under bordet, kan man lige sidde og fidget spinne den lidt. Eller om bag en bog, når jeg sidder og læser. Det gør jeg i hvert fald. Nogle gange. Så sidder jeg og leger med en fidget spinner i timen. Og det må man jo ikke. Men når jeg så pakker jeg den selvfølgelig også. Det gør jeg vel, tænker jeg. Undskyld lidt op. Jeg tænker bare lige, hvorfor snakker om det hele tiden. Tandlæge, mand. Så vi kan se her. Så det sejrer, når den kører langsomt. Så der er farver, men når den kører hurtigt. Nej, det synes jeg ikke ser cool ud. Det er cool. Det er cool. Den her, de er cool. De er fucked. Nu er de ude. Nu skal jeg lidt forkølet. Tror jeg. Stadig lidt. Jeg har fået luftgevær faktisk. Men patroner synes jeg er lidt. Det var meget dejligt. Jeg skal snart have købt et hardballgevær. Min håndpistol. Til 400 kroner. Der er også patroner med og alt den der slags. Subscribe mig. Like den her video. Smid gerne en kommentar. Husk at subscribe. R-E-N-R tror jeg det var. Men han har skrevet min anden fidget spinner video. Der står E.
så kan I ned og tjekke hans kanal. Og gå ind på The Anders Show. Subscribe ham også, hvis I ikke har gjort det. Så ses vi bare i næste, hvis den her den får 5 likes. 5 likes. Ej, hvis den bare kommer til at få 20 visninger, så laver jeg en ny fidget spinner video. Så kan det være how to make a fidget spinner video. Så laver jeg min egen fidget spinner. Så laver jeg min egen fidget spinner, hvor jeg køber en fidget spinner og tager kuglerne ud. Så vil jeg lave min helt egen fidget spinner. Yep. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, med gerne en kommentar, som jeg har sagt. Men vi ses bare i næste video derude.